Er du på jagt efter en eksklusiv familiebil eller en super fed firmavogn, så kunne denne Audi A6 2.0 TDI lige være noget for dig. Denne bil er nemlig virkelig lækkert udstyret med blandt andet LED-lygter, 19-tommer originale alufælge, el-panorama soltag, og hvis man er til ting som en fuld læderkabine med varme og køl i sæderne i for, samt sædevarme bag tungerne, så kunne det her lige være noget for dig. Bilen er desuden udstyret med et svingbart træk, bakkamera, masser af plads i bagagerummet, Bose lydsystem, elstil i førersædet med memory i begge sider, MMI Navigation Plus, samt meget mere. Og bilen her, den kan jeg så opleve til en prøvetur her hos Jacom Biler på Vejlevej 88 i Fredericia.